Goddag, jeg hedder Kasper, jeg kommer fra kinapriser.dk. Jeg vil fortælle jer om et helt nyt produkt, vi har fået, GPS-tracker PTZ 114. Det er en tracker med mange unikke funktioner og features. Der er et indbygget SD-kort over hele Norden i, der giver dig de muligheder at kommunikere med den både via sms og MMS. Hvis du sender en sms til den, kan den angive, hvor den er, helt ned på adresseniveau, takket være det indbyggede kort. Hvis du bruger MMS-funktionen, vil du modtage en MMS med et kort i, hvor det er pinpointet ud, hvor trackeren befinder sig. Det er nogle helt unikke features, som du ikke finder i andre tracker end PTZ 114. Udover det har trackeren en ekstra lang standby-tid på helt op til 72 timer, takket være den indbyggede G-sensor, som registrerer, hvornår trackeren er i bevægelse. Opsætningen af GPS-trackeren PTZ 114 er utrolig simpel. Du tilslutter den blot USB-porten i din computer, hvorefter den vil åbnes som et almindeligt USB-drev. Du åbner mappen, vis filer, og dernæst åbner programmet TrackTool. I dette program er der flere forskellige muligheder. Der er muligheden for, at man kan komme ind og se brugermanualen til trackeren. Udover det kan man selvfølgelig sætte trackeren op, som er det vi vil gøre nu. Passwordet er standard på trackeren 4x0. Her sætter du trackeren op ved hjælp af denne nemme menu. Du følger bare punkt for punkt ned og får aktiveret alle funktioner i trackeren. Opsætning til MMS kræver nogle oplysninger, som forefindes i den medfølgende Quick Guide til trackeren. Udover disse oplysninger har du mulighed for at indtaste dit telefonnummer, som må have adgang til trackeren, samt lave en nem opsætning af geofence ved hjælp af det indbyggede kort i trackeren. Du søger blot på den adresse, du ønsker at sætte geofence-funktionen op på. Når du har valgt den ønskede adresse, trykker du blot OK, og så opsætter den automatisk GPS-koordinateren trackeren. Efter du er færdig med at sætte trackeren op, så vælger du Enable, så geofence-funktionen bliver aktiveret. Tryk derefter Save for at gemme alle informationerne i trackeren. Nu er din GPS-tracker klar til brug. Vi har nu lagt GPS-trackeren PTZ 114 udenfor, så vi kan vise dens mange gode funktioner. Ved hjælp af en afsendelse af en simpel kode, for eksempel 1 og en firkant, til det telefonnummer, der sidder i trackeren, vil du modtage en sms med adresseangivelse på, hvor trackeren befinder sig i dette øjeblik. Når du har modtaget svar tilbage fra trackeren, åbner du blot sms'en, hvorefter du vil kunne se, at trackeren befinder sig på Lindholmvej i Sædding i Esbjerg. Dette var den ene mulighed og SMS-funktionen i GPS-trackeren. Hvis du derimod ønsker at modtage en MMS, hvor det er pinpointet ud på et kort, hvor i trackeren befinder sig, er det en anden kode, du skal sende til trackeren. Der sender du blot koden 2 firkant til det nummer, som sidder i trackeren.
Du vil nu modtage en MMS tilbage, hvor i der er angivet stadigvæk adressen, hvorpå trackeren befinder sig. Udover det er der et kortudsnit, hvorpå der er pinpointet ud, hvor trackeren befinder sig. Disse funktioner er som vist meget nemme at gå til, og gør derfor PTZ 114 brugbar for enhver. Der er også mulighed for at programmere trackeren via SMS, hvis dette er nødvendigt.